velkommen til den her video. I dag så skal vi lave Let's Play Minecraft. Og det er Let's Play, som jeg sagde. Og det er jo direkte det her, vi fandt sidste episode. Det skulle have været en PvP-video, men vi laver den her i stedet for. Og ja. Lige nu er det fredag, jeg optager, men jeg lægger det først op. Nej, jeg lægger den op i dag. Men fremover så bliver det mere sådan søndag. Jeg begynder at lægge noget op. Så det håber I vil tjekke lidt med på. Der er sådan en prison server, så kan du ikke gøre det her, uden den begynder at fuck alting op. Så den har jeg ikke engang, og ja. Den skal vi også spille noget mere på, men vi spiller lige lidt noget Let's Play Survival. Sidste gang tog vi monstre med sådan, fordi jeg synes, vi var ved at være klar til det. Fordi, ja, nu tænker jeg, nu er det ikke så svært, når man er i gang, men det kan godt være svært lige inden man kommer i gang. Og hvis man ikke har fulgt med, så har vi fundet noget sugarcane, selvfølgelig en masse. Og så har jeg egentlig bare gjort sådan her, for at få seedsene. Og ja. Jeg ved ikke. Nej, svømning, det er da ikke helt færdigt. Nej, jeg ved ikke om det svømning, som jeg skulle have været på, som jeg skulle have været til i dag, er færdigt nu, men jeg magtede virkelig ikke til det. Jeg har lige haft sådan noget løbe, sådan noget som idræt, bare meget hårdt, altså uden sveder. Shit, det er hårdt. Og det er alt vores mad. Vi har godt nok meget mad. Jeg kan se, at vi ikke er begyndt på det her. Så lægger vi lige dem ind. Jeg ved ikke, hvad vi kan bruge det til, men granit sådan noget. Nej, det kunne godt sætte ind under tools. Til dem, der ikke har set min armor, så er det bare læderboots, som måske ikke er helt så godt. Jeg ved ikke. Nej, vi skal vel... Jeg har simpelthen lidt tools. Jeg tror bare lige bygge en pickaxe mere og sådan nogle boots, så... Der. Sådan der. Det er koldt, det kan vi lige så godt lægge ind i år. Og spiller kul næsten det der. Ej, det beholder jeg sgu lige. Vent lidt. Rå. Det skulle ikke have noget af. Vi vil have en masse stegt pis. Men jeg kunne se, at vi manglede noget sten, og det var egentlig det, jeg rigtig gerne vil have. Fordi, ja. Sten er vi jo ved som er lige deroppe et eller andet sted. Vi kan lige gå op og kigge. Okay. Ja. Og det bliver jo, hvor vi sætter fakler op. Altså når har lys. Nej, det vil blive nat. Så kan jeg måske ikke gøre noget af mine nu, eller hvad? Altså, sådan lige med sådan en afvarsel. Det her stødte vi også på sidste gang, så jeg tror, jeg vil det der. Så vi det tager vi senere, for nu er det bare sten, vi skal have. Jamen ekstra jernpickaxe med mig. Vi skal i hvert fald have en stack med. Har vi ikke nogen fakler? Jeg ved ikke, om I måske ikke kan se så godt, men det bliver simpelthen lige nødt til at overleve. Jeg ved ikke, kan jeg gøre det her lidt større? Nej, det kan jeg ikke. Jeg prøver lige at se, om jeg kunne udvide billedet lidt, men det kunne jeg ikke. Vi har sgu noget kul med, men vi har ikke noget træ med. Hvad er det egentlig, han har på sig? Han har jo ikke nogen taske på sig.
Altså Minecraft, mand. Så hvor har han det? Men de skulle ikke have det i lommerne. Det kunne... Så hvad kan man sige? Minecraft. Hvis han lavede Minecraft, godt tænkt lidt mere over. Men ellers er det et meget fint spil, så. Det koster måske rimelig meget, men stadigvæk. Det er pengene værd, synes jeg. Du får jo kun uheldigvis kun én account, og du kan ikke lave flere ud. Gå væk! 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 Åh, for 2 spiders! Gennem deres tråd, det kan blive til en god bue. Sådan der, nu kan vi allerede lave en bue. Vi vil gemme os! Vi vil gemme os. Og hvis der er monster nærmere, så der skal bare en ting i det andet sted. Jeg bliver så sur, kan jeg sige, hvis jeg dør. Og det er der simpelthen bare ikke noget at gå ved, men I kan godt regne med, at jeg vil rage quit. Bare fuldstændig hammerløs computer og bare råbe, hvorfor? Og bare skrigeløs. Som jeg normalt gør, hvis jeg dør i sådan noget her, hvor jeg har nogle gode ting. Sådan, men den er fucking tæt på, den lige vokser fuld. Og næsten jeg synes, det vokser lidt langsomt, så vi må hellere snart forlade os en spand. Men det gør jeg ikke lige nu. Vi skal lige over til stenkisterummet. Og for helvede. Nu skal jeg bande, men ja, sådan er jeg. Så jeg kan bare lade være med enten at høre efter, eller tænke, eller I skal i hvert fald ikke bruge det sådan normalt. Og bande, men sådan er min personlighed lidt. Det er lidt ligesom min onkel, som hedder John. Han siger også bare, hvad der passer ham. Det er jo fordi, at så siger jeg hende til mig, at hvis folk ikke bryder sig om det, så kunne de enten lukke ørerne, eller lade være med at tale til ham. Så. Sådan er det jo. Og det synes jeg rent faktisk, der var godt sagt. Taget behøves ikke at være sådan helt bygget, før vi flytter kisterne ind. Jeg tænker bare, det er væggene, der er lidt vigtigst. Fordi zombier, det havde jeg, men spider og dem kan jeg godt klare. Jeg havde sådan noget zombie-skelet, løjse. Men det havde det hele i luften. Bortset fra cobblestone. Det er derfor, jeg bygger det. Så det springer sjældent sten i luften. Det er derfor, der er mange, der bygger hus ud af sten. Men jeg bygger kisterummet, fordi at når vi finder diamonds og alt sådan noget der, så er det jo her, jeg kommer til at opbevare det. Så hvis det var lavet ud af træ, og det sprang i luften, det vil være lidt nederen, eller ret meget nederen, at diamondsene så sprang i luften. Altså, kan man ikke godt lige forestille sig, at alt det sprang i luften. Det man ikke vil have, der sprang i luften. Det ser lidt grimmere ud, når det er stik, men det giver meget bedre food-agtigt noget, kan man sige. Så jeg laver den der vandspand nu og arbejder på haven. Og der tror jeg egentlig, jeg begynder at runde episoden nu. Det var hyggeligt også at have jer til at se med, hvis I gjorde det. Eller, det gjorde I selvfølgelig, hvis I nåede hertil. Så vi ses bare i næste Let's Play Minecraft. Så I må have en rigtig, rigtig god weekend. Og husk nu, at de her Let's Plays først kommer op om søndagen.